Adria er det mest solgte campingvognsmærke i Danmark og kan i år fejre 50 års jubilæum. Her på messen Ferie for Alle, der kan du blandt andet opleve en af de allerførste campingvogne, der trillede ud fra fabrikken i Slovenien. Og så kan du også opleve en helt ny serie for Ford, meget farverig serie, som vidner lidt om den innovation, som Adria står bag. Og så er der selvfølgelig alle modellerne derimellem. Der er dog en modelserie, som er noget helt særligt. Vi sidder i en verdenspremiere endda, en Adora 482 LU. Og den har en lidt sjov historie, fordi jeg vil sige, at vi har meget stort dansk aftryk på den vogn her. Fordi for 10 år siden var der et ønske om at få en vogn, der ikke var særlig stor, fordi bilparken blev mindre på det tidspunkt der, og så var der en masse campister, som gerne ville have en vogn med en masse faciliteter i, men den fandtes ikke på markedet. Så gik vi i gang med at analysere, jamen vi har jo faktisk nogle gode grundrids, men vi mangler bare at få to enkelt senge i, så kunne den løse en hel del af problemet. Det vi så har gjort her nu i verdenspremieren, det er jo, at vi har fået den opdateret med et stort køleskab på 142 liter med frostbox. Det er jo igen et ønske, fordi det er jo ingen hemmelighed, at den model her tiltaler de lidt ældre campister. Vi havde så et lille problem, hvad vi så gjorde med TV'et, fordi det hører jo også til en campingvogn. Og der har vi så også lavet en meget, synes jeg, god løsning på det. I det, at vi har lavet en udtrækskinne i loftet mellem sengegruppen og sædegruppen, hvor der kan sidde endda et meget stort TV, op til et 24 tommer. Og sædegruppen, vi sidder i her, den er rimelig. Der er plads til fire mennesker, og der er også rimelig god plads til at have noget på bordet, så der er hygge for alle penge. Toiletrummet, det er vores nye ergo-toilet, og det skal man også lige prøve at kigge lidt nærmere på, fordi ved at vi har den klapvask, så får vi jo meget, meget større plads til at bevæge sig på og tage brusebad eventuelt. Den har hittet, fordi den jo netop giver det at være kæmpestor indvendig og meget lille og handy udvendig. Vi kan allerede nu se, at ordertilgangen på den her, alene ud fra hvad vi har præsenteret på papir, er helt enorm. Vi har mange ordre allerede nu, og den store sending, der kommer hjem her til påske, den er væk. Så der kommer igen en ny leverance her i løbet af april-maj måned. Så det bliver en succes igen, det kan vi allerede se nu.